Hej. Mit navn er Tobias Heiberg, og jeg er nationalprojektleder for Lærernetværket. Lærernetværkets filosofi går ud på, at hvis vi skal implementere IT på fornuftig vis i lærernes undervisning, så starter det ikke med teknologien, men med undervisningen. Derfor går vi også meget op i at understøtte den kompetenceudvikling og den videndeling mellem lærere, som skal til, hvis vi skal flytte os på det her felt. For det første år i Lærernetværket kan vi se, at vi rykker grænserne for både måden, man kompetenceudvikler på og den måde, man videndeler på. Vi glæder os derfor helt vildt til endnu et år i Lærernetværket.